Jakob, så er der et par dage til en fed kamp, tænker jeg, I skal ned og spille. Hvad er det for en præstation, I skal ned og levere? Ja, kan du kalde det en mandfolkepræstation? Altså, at jeg tror, det kræver et eller andet, så vi kommer ud over stepperne og så viser hvad vi er lavet af. Ja, en helt sød præstation, tror jeg, skal være både offensivt og defensivt, ikke? Altså, de kommer til at lægge noget pres både på banen, men nok også for lægterne, og så er det vores job at kunne stå imod samtidig med, at vi skal spille noget lækker bold. Ja. Jeg tænker også, at I har analyseret selvfølgelig på den første kamp, vi spillede mod dem. Hvad tager du med dig fra den kamp? Både af sådan opmærksomhedspunkter, men også af ting, I kan bruge aktivt på torsdag? Jeg synes jo et eller andet sted, hvis du kigger første kamp igennem, at der var mange rigtig gode ting. Altså, det lyder sådan lidt hul at sige, når vi taber 3-2, men sådan vores mål, synes jeg et eller andet sted, er rigtig godt spillet. Eller udspillet, og det er nok noget af det, vi skal tage med videre. Altså, de er utrolig glade for at presse, og også presse fremad. Så at være cool på bolden og finde nogle af de der rum, som de unægteligt kommer til at efterlade, og så sørge for at gøre det skade på dem der. Du har jo spillet i nogle store klubber. Ja. Har du spillet i nogle kulisser? Har du spillet nogle kampe, som sådan kan give dig, har givet dig noget erfaring frem mod det, der venter på torsdag? Jeg tror, der er mange. Altså, nu spiller vi på Brøndby Stadion en gang hver anden uge. Der koger det også godt. Forskerne er godt, at de kommer til at være mod os og ikke med os. Men det er også nogle kampe, der er fedt at spille et eller andet sted. Altså, det er sgu også meget fedt at gå ned og punktere et helt stadion ved at score nogle kasser, ikke? Så du kan jo bruge det begge veje, ikke? Så de kommer unægteligt også til at blive presset fremad af deres fans. Altså, det kan godt være, at de fører med en, men de stiller sig nok ikke tilfreds med bare at gå ned og parkere bussen i 90 minutter. Så det bliver sådan lige at aflæse kampen et eller andet sted, og så finde ud af, hvad der er den rigtige taktik at bruge. Ja. Vi har set nogle gange Brøndby med sådan et afventende udtryk i nogle kampe, i hvert fald når vi har en føring. Ja. Det kan I vel ikke tillade jer på torsdag, der er det vel ude over stepperne? Jo, det er også planen umiddelbart. Altså, nu når vi er bagud med en, så kræver det, at vi skal frem og vinde. Ikke? Og det er jo en meget god anledning til så at gå ud og køre all-out attack, samtidig med at vi ikke så gør os selv alt for sårbare alt for tidligt, men du kan nok regne med, at det kommer til at blive en lidt offensiv indstilling, hvor vi skal ud og prøve at dominere kampen og så spille den på vores vilkår. Flere Jakob Rasmussen overlap til baglinjen. Det kunne være fedt i hvert fald. Så må vi se, om de gider ind i boksen og score, men det er jo så noget, der skal til. Altså, når vi spiller med tre nede bag, så giver det også noget frihed til sidestopperne til nogle gange at blæse med frem. Så det er klart, det er noget, som kan være et usikkerhedsmoment for modstanderen, fordi at det nok er noget, som de ikke helt regner med. Så hvis du i forvejen har nogle spillere derovre, som kan gå på i noget en mod en og være farlige der, så hvis man kommer nogle ekstra mand over i de områder, så kan det godt blive farligt. Ja. Jeg træner meget straffespark i dag. Ja. Altså, kan man bruge det til noget, det der med at sparke straffespark til træning, fordi dernede, hvis det kommer dertil, ikke? Ja. Så ved du godt, det bliver noget andet. Jo, det bliver selvfølgelig noget helt andet. Altså, jeg tror, at det handler om at have noget tillid og stole på din egen sparketeknik, og så gøre noget, som du har gjort mange gange tidligere. Det er klart, at det kommer nok til at blive lidt en fjendtlig atmosfære, men der handler det om et eller andet sted at prøve at finde ind i sig selv, og så bare brage den i kassen. Det lyder måske lidt lettere, end det i virkeligheden er, men det er i princippet bare det, du skal gøre. Er du klar til at sparke, hvis det kommer dertil? Hvis vi skal sparke, så vil jeg meget gerne sparke. Nu må vi se, om træneren tillader det, men jeg er klar til at sparke. Fedt. Tak for det, Jakob, og held og lykke. Tak skal du have. Tak skal du have.